on, guys. I'm slipping. You're still naughty. Yeah, you can't do that. You're not serious. Af med Johnsen. Af med Johnsen. You got only one thing to say. Nej, kom nu. Hey guys, welcome to Denmark. Are you ready? Yep. Fuck, man. Ej. Okay. Hey, 2. Come on! Stupid! Fuck, hvor er det her vigtigt. Ej, det er drengene, mand. Hold kæft, det låne. Han kommer der, Kasper. Han kommer der. Stupid! Skal bare det på, du. Det er bare jakke på, eller hvad? Du skal ikke under på. Tag underhylderne af, mand. Det er kraftigt, drenger. Stop, hjælp dig! Det er terror! Det er terror! Det er terror! Nej, mand, det er terror! Det er vores kaffe, kan I? Kom her omkring det. Kom omkring det mere. Og vi er før, så det er Sundstrøm, og det er lige nu. Nu er jeg straffet mig, at det er sang. Så er jeg taget ikke med for at få en lang.